Jeg er lige blevet færdig med at pakke min cykel sammen. Jeg står her i kufferten hernede, så jeg er jo op til Albia, og så cykler jeg rundt. Det er dag 2 i dag. Jeg ser derude, så bliver det faktisk bedre end andet. Han er fandme ond. Ja, det er et billede. Ej, det er godt.